Men man kommer en lille smule gelé ned i foden her. Og jeg skal lige en lille smule mere. Kun sådan, så man lige kan køre det rundt. Og man kan også blande det op med lidt vand. Så man tager nogle dråber vand også og kører rundt hernede. Sådan så foden den nemmere kan glide i. Og så kommer man lidt på hendes fod også. Så den også er lidt fugtig. Og så sætter man protesen på, ligesom en stram sko. En stram strømpe. Og så siger den prut. Det kan jo godt være lidt sjovt jo. Prut, siger den. Prut. Og så skal man skal trykke luften ud. Og så hive den på. Og den kan ikke gå i stykker. Så det skal man ikke være bekymret for. Og så her, der kommer der sådan nogle luftbobler hernede ved hælen. Som man lige skal trykke ud med fingrene. Så godt man kan. Sådan der, så sidder den lufttæt omkring foden. Og når man så skal have den af igen, så skal man hive ud her i kanten først. Med en finger, sådan så der kommer luft ind. Det kan man lige høre og føle. Og så hiver man den faktisk bare af, ligesom en sko. Og man skal selvfølgelig lige sørge for, at protesen er ren indeni, og foden også er ren, så der ikke er nogen sandkorn eller noget andet, som kan sidde og slide på huden. Prut. Ja. Prut, ja. Så. Boom. Det var lidt svært at få her anden gang, fordi der ikke var så meget væske i.